min mor, frøken Fedtbjerg. Og det her er min far, diabetisteren. Smertson Olga. Olga og hendes familie skal ud og drukne. Diabetisteren har speedos på. Skynd dig nu, dit fæsvin, vi fryse. Så hold da jeres kæft, børn. Skal lige have de her meget klamme babynger. Nu er det kraftedeme også din skyld, hvis jeg dør af iltmangel. Hvad fanden laver du? Jeg kan godt selv. Pjat med dig. Nu starter vi lige med Jan Foer gang i årflæske. Nu holder du lige kæft, og så prøver vi med den anden. Hey, vi skulle kraftedeme have bortadopteret det barn for længst. Ved du hvad, jeg er ligeglad. Ja, det var godt flæske, men lad lige være at sprøjte for helle. Nu kommer de 3 hjerneskadede kaniner og joiner de fæsvin. For satan, hvad laver I her? Jeg vil jo nok ud og svømme, din blindso. Jeg er lige kommet i tanke om at have blæbetændelse. Jo, det er lige mod i. I det mindste er det ikke hæmorrhage. Hold kæft, jeg har dårlig kondi, mand. Kan du godt stoppe med det der, dit misfoster? Smertson Olga. Er I nu sikker på, at bilen kan holde til os alle 4? Hold nu bare kæft og tag det tag ned. Men det er altså jeres skyld, hvis I rører i grøften, fordi jeg har faktisk tabt mig 25 gram. Kan vi ikke lige forbi McDonald's? Jo, mit blodtryk, det kan alligevel ikke blive højere, så det gør vi sgu bare. Hvad fanden er der nu galt? Ja, det var det, jeg sagde. Vi er for fede alle sammen. Hvad fanden mener du med vi? Hvem var det, der knavlede en hel pakke snøfle i går? Det er sgu da det samme Olga for mig i madpakke. Jeg har 4 fæsvin i en bil. Det går aldrig godt. Du er da ved at komme op på de 4-cifrede tal på vægten. Og så hold da din kæft. Nu vil jeg så også gerne snart have min Big Tasty Bacon, så kan du ikke skynde dig med at reparere den bil? Vi kan da bare låne den helt blå grimme bil, mens jeg reparerer jeres. Tak for lån, dine fæge køter. Hvad fanden skal alle de knapper bruges til den hele lortebil? Du kunne jo prøve at trykke på nogen af dem. Så prøver vi sgu lige den blå. Pigerne på gulvet, ja, de ved, at jeg er ben. Ej, jeg giver kraftedeme ikke høre Tessa nu. For helvede, jeg vil sgu da gerne høre Tessa. Altså, hvad vil du helst have? McDonald's eller Tessa? Okay, du har en point. Ej, nu begynder det kraftedeme at pisse ned. Ja, jeg må nok hellere få taget op igen. Hey, den fake køter fortalte ikke, hvordan man får taget op igen. Nu prøver vi bare den lyserøg. For satan, nu fik jeg sgu tinnitus i begge øje. Nå, lad os da prøve den orange så.